Skal vi starte med de sorte firkanter? Ja, lad os starte der, fordi det er jo et par uger tilbage, da hele USA til at starte med går i brand, og så resten af verden sådan lidt på bagkant, fordi vi skal lige se, og det er jo sådan, det er, vi kommer altså lidt efter USA, hvad fanden er der foregår? Er det noget, der er for os? Og det var det, og hele verden laver sorte firkanter på internettet. Ej, nu skal vi måske holde det lidt mere navlepillende og sige, vi har helgarderet os uden at aftale det. Jeg lavede en sort firkant på Instagram. Ja. Du lavede ikke en sort firkant på Instagram. Nej. Og vi har begge to fået skæld ud for vores beslutning. Vi føler os lidt som taberne i det lotteri, begge to. Jeg, og det ved du, fordi du var på tur med mig i sidste uge. Vi var på Falsled Kro og spise, hvilket jeg i øvrigt kan anbefale. Fordi for pokker, det er lækkert. Jeg var lidt irriteret på turen. Ja. Fordi at jeg dagen forinden havde postet en sort firkant. Ja. Og det havde jeg, fordi at der er noget i vælten i tiden, som er måske det endelige opgør, kan man håbe. Vi har prøvet i ret mange år efterhånden rundt omkring i verden at prøve at slå et slag for at få racisme til at være en saga blot. Og vi befinder os her i det herrens år 2020 i en verden, hvor det tilsyneladende er en knyttet næve. Det er en sort firkant på Instagram. Jeg tænkte, fair nok. Og i kølvandet på det har der været en masse snak og en masse larm, som egentlig ikke har noget med racisme at gøre. Det har mere handlet om man i et land som Danmark, der på ingen måde har de samme udfordringer, når det kommer til systematisk racisme, hvis nogen overhovedet, det kan vi snakke om senere, for det synes jeg også, vi skal, som USA, som jo er et land, vi spejler os selv i, og i bund og grund føjer, når de beslutter sig for at gå i krig og alt det der, bla bla bla. Og om det i virkeligheden ikke var lidt en tom omgang, bare at poste en sort firkant, når man er heteroseksuel, hvid mand med dansk pas og lyst hår. Ja. Og jo, det er det der egentlig måske. Men når at præmissen ligesom er blevet, at stilhed er lige med samtykke, og at man ligesom aktivt skal gå ud og gøre et eller andet, så er det måske på sin plads. Jeg synes, at det er toppen af idioti at begynde og skælde ud på folk, der poster sorte firkanter på internettet. Jeg indrømmer blankt, jeg er lidt irriteret over, at jeg egentlig gjorde det, fordi man får straks den der fornemmelse af, ah, det er noget med løberi, og hvorfor ikke, men det er så lille en handling at foretage sig. Og det betyder tilsyneladende, og med god grund, rigtig meget for rigtig mange mennesker, for vi har højredrejningen til trods åbenbart en enorm diversitet i vores lyttertal rent etnisk. Og vi vil gerne omfavne det. Og jeg synes også, at vi de sidste... Hvor lang tid har vi lavet det her? 8 år? 8 år. Har taget vores tørne, når det kommer til racisme. I særdeleshed den, som jeg kan forstå, den bliver kaldt hyggeracisme, der er herhjemme i landet. Ja. Og det er jo fair nok. Jeg synes da, uden at skulle tro for meget min egen trompet, jeg har ligesom siddet inde i deadline og klappet i takt sammen med en tydeligvis irriteret Søren Espersen til en fortolkning af et Lisette-nummer i forbindelse med syriske flygtninge på E45. Vidste, vi skulle kigge hen. Det resulterede i en blokering på Twitter af S. Espersen, og det er jo, kan man sige, for nogen vil det lyde som et overkommeligt tab. For mig var det altså et uoverskueligt tab. En uendelig afgrund rent journalistisk, fordi der kommer meget godt indhold for Søren Espersens hånd, især på Twitter. Ja, det er der, han leverer. Jeg har også stod over til et eller andet fodboldtamtam i Horsens, sammen med vores gode ven Mathias, og tilsyneladende lagt mig ud med daværende chef for DBU, og cirka halvdelen af fodboldentusiasterne i Danmark. Så ja, racisme, synes jeg, vi skal slå fast her, og nu må du rette mig, hvis jeg siger noget forkert. Det er en ting i Danmark. Jeg vil ikke høre tale om, at det ikke er. Nej, selvfølgelig er det det. Med det sagt, og det er nu, det bliver svært, for nu skal vi til at nuancere, det er overhovedet ikke det samme som racisme i USA. Nej. Det er takket være vores velfærdssamfund. Det er takket være vores, efter amerikansk standard, utrolig imødekommende politi. Og også vores generelle demografi, altså hvem fanden det er, der bor i landet. Vi er ikke et land, der på samme måde er grundlagt med en masse immigranter fra hele verden. Og lad os bare lige tage den tilbage, fordi jeg sad jo på den anden side med hjemme i min lille stue,
uden den sorte firkant, og var lige så irriteret, som du var over, og havde postet den over, at jeg ikke gjorde det, havde skrevet et langt skriv. Det er en tabersag, den firkant. Og det var så langt skrevet, at det kunne være der, og fordi det så var så langt, jeg sad og prøvede at redigere i det, så endte det med, at jeg aldrig fik postet noget. Det kender jeg godt. Hvilket også er fucking uduligt, fordi så var der jo flere, der så skrev til mig, sådan, men prøv at høre, er du for racisme og sådan noget? Det ved jeg jo godt, at folk ikke tænker om os, og det jeg heller ikke føler mig skudt i skoen over. Men jeg synes, det er svært det her med at være en vokset op, hvid middelklasse i en forstad til en provinsby, et sted i Jylland, med skolelærerforældre. Alt er gået fint, fodbold ned ad gaden. Vi har ikke haft noget, der havde med systemisk racisme snakke hjemme i mit barndomshjem, selvom det ellers var masser af politik og sådan noget. Det har ikke været noget, der fyldt. Den eneste ting, der har været nogensinde, var da jeg blev holdt hjemme for at se Nelson Mandela vade ned ad gaden i Sydafrika, da han blev frigivet, og det var ligesom det. Og så købte I en ulandskalender. Det gjorde og så var den givet barberet. Og så var den ligesom klaret, og jeg synes, det der er svært her, det er lidt ligesom måske, når der bliver diskuteret ligestilling, at når man sidder som mand, eller når man sidder som hvid velstillet her i Vesten, det er umuligt at forestille sig og sætte sig ind i, hvordan det er at være sort. Både en ting er at være sort i Danmark, noget andet er at være sort i USA, og den undertrykkelse, der har været. Vi skal også snakke om alt det her med, hvad gør man så for at rette det? Jo, monumenter men, og men lad os bare lige, lad os bare lige kvæse den der woke-kultur, der ligesom er opstået omkring at være imod racisme, fordi i hvert fald i foretagendet her, så kan I jo så vurdere, om det er et standpunkt, I vil adoptere eller ej. Det der med at være forbudt og engagere sig i noget, man ikke har mærket på anden krop, ja. Det er nok noget af det mest idiotiske. Ja, det er sådan, forlatterligt. Det er den mest idiotiske tilgang til et emne, der hersker i den moderne verden. Ja, for så kommer noget ikke til at blive lavet om. Jamen, hvad er det for noget? Jeg har da heller aldrig nogensinde, altså lidt under hungersnød. Nej. Jeg har da heller aldrig været på flugt på grund af tæppebumpning og kemiske våben og alt muligt andet. Hvis du fratager det, der tilsyneladende nu hedder den privilegerede hvide mands ret eller lyst til at bekymre sig om folk, der er dårligere stillet end en selv, hvad, så kommer vi jo ikke nogen vej. Hvad fanden giver det så af tilværelse på lang sigt? Jeg synes, det er næsten det værste. Og det kan måske så være en fin lille segue, som det hedder, over til det problem, der er med bevægelser, som det, der foregår lige nu, og som der også, synes jeg, har været med MeToo, og med ligestilling og feminisme, og med alle de bølger, der skvulper i forsøget på at tage os et bedre sted hen i tiden. Ja. Det er, at det meget hurtigt bliver polariseret, og det bliver meget hurtigt bliver fortærsket, ligesom med, når man må den hvide mand så overhovedet mene noget om racisme, når den hvide mand aldrig selv har været udsat for racisme, og hvad med jer i Danmark? Har I det ikke for godt til at overhovedet ikke mene noget om det? Hvad fanden? Altså, det er i skærende kontrast til de principper, det her samfund er bygget op på. Jamen, i det hele taget, det her med at skælde ud på, at folk prøver at have en holdning. Jeg kender rigtig mange, som rigtig gerne vil mene noget om det her, men som simpelthen ikke har lyst eller tør at skrive det mindste. Jeg orker det da heller ikke. Det er det. Der er ingen af os, der er rigtige, fordi man ved, at muligheden for at træde skævt er kæmpe meget til stede, men det skal i hvert fald være sådan, at det er muligt at åbne døren på klem for at sige, ja, der er et problem. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre, men lad os da se på det, og lad os snakke om det, uden det behøver måske at betyde, at man skal læse 38 opslagsværk om det her. Du peger basically fingre af folk, der gerne vil andre mennesker det godt. Ja. Og så, jeg vil også bare lige pointere, hvis du sidder derude og bruger dit liv på at fortælle andre mennesker, at det er en gratis omgang, at de poster sorte firkanter og mener det ene og det andet om racisme, hvad fanden er det, du laver så, når vi nu snakker om gratis omgange? Det er da, altså, det er det mest ligegyldige. Det højde ryggen af ligegyldighed, det er at skælde ud på andre, der ønsker noget bedre for nogle tredje. Det kan jeg simpelthen ikke have. Ej, jeg synes, der hvor man kan tage den, det er det, når virksomheder og organisationer begynder at lave det her til en business, og ligesom vil være progressiv, men hvor man bare lige deler en sort firkant, eller gør et eller andet, eller siger et eller andet statement, som ikke betyder en skid. Det synes jeg er et problem, fordi så går der også økonomi i det. Men det her med, at privatpersoner på en eller anden måde prøver at vise deres sympati, og generelt for rigtig mange af os, der ligner dig og mig, jo anerkender, jamen vi ved ikke en skid om det her. Jeg stopper dig lige der. Ja. Du kan ikke sige, ligner dig og mig. Altså hvide. Jo, men du er jo, altså, du er lidt mellemøstlig i din tænd. Jamen, nogle gange går det næsten over at blive olivengrøn. Og dit næb, ja, altså, skriger mellemøstlig. Nabilsk,
Det er det. Altså, det er et sted mellem Damaskus og Tel Aviv. Ja, nå, men det er rigtigt. Og jeg ved godt, racial profiling ikke er noget, man burde sidde og foretage sig i de her dage. Nej. Men her i programmet, og det er ekstremt vigtigt at pointere, ja. Vi gør, hvad vi vil. Herinde i det her lille lukkede glasbur. Så må vi få åbnet der bare lige en lille smule træk? Du må ikke sige dig og mig. Nej, okay. Du må ikke sige dig og mig. Altså også fordi, på forfølgelsesskalaen, altså, der vil jeg jo klart blive arresteret før dig. Ja, ja, altså hvis vi... Står og sker dit mor i en ejendom, og vi kom gående ud på samme tid, så vil jeg blive pågrebet. Ja, de vil spørre mig som vidne. Ja. Hvad har han gjort? Det er jo en stige. Du er vores racial sorte. Profiling er jo en stige. Det er det. Ja, for jeg ligner bøven. Ja. Altså, jeg ligner den kriminelle. Og hvis vi så havde en ven med, som var mørk, så var det ham, man spurgte. Klart. Så var du vidne. Klart. Og det kan være, at vi skal jo til, fordi det kan jo forstå, at virksomheder landet over og verden over, de har exceptionelt travlt med at kigge ned i geledet og se, ja. Om der er en sort, de kan få frem, for ligesom at være på den rigtige side af historien, rent PC-mæssigt. Alle stryger jo ind i ledelsesdiagrammer nu og ser, hvem har I siddende i direktionen? Og det slår mig her. Altså, Asmund, han ser... Han er den klart videste af os. Han er så arisk, som man kan blive. Fuldstændig. Og du er der ikke helt endnu. Jeg kommer på en skarp anden plads. Anna, direktøren i firmaet, min hustru, hun er meget indianagtig. Ja. Hun kunne godt gå som en Native American. Altså på, i et andet liv, der har hun stået med pænt fløjt. Hun er indianer. Ja. Hun er klart mest Pocahontas-appel af os alle sammen. Ja, alle sammen, helt klart. Så det, jeg tror, det må være helt... Det er heller ikke noget, jeg har kunnet aspirere til. Hun ja, er chef. Ja, så vi har vores på drænen. Hun er godt nok født og opvokset fra Frederiksberg, men det igen... Ja. Men det, vi gjorde det her før, det blev politisk smart. Præcis. Men jeg synes, at vi har jo Kenneth Nguyen ansat sådan af og på som fotograf, og han har jo virkelig været på barrikaderne. Hold da kæft. Han har våget sig det allerfarligste sted hen. Ja. Ikke en sidegade i Minneapolis. Nej. Han har været i Godaften Danmark. Ja. Og han, wow. Jeg ved ikke, om han slap ud med skinnet i behold, men han var derinde for at sige, jeg må godt udøve min grundlovssikrede ret til at demonstrere ja. Mod det, noget, jeg synes er uretfærdigt. Også selvom der er corona. Og det er jo... At han gjorde det i Godaften Danmark, altså det kræver mere mod end folk, der hopper ned med faldskærmen i over halvmand. Det er klart det forkerte publikum. Det, der så er interessant i forhold til vores asiatiske ven, Kenneth Nguyen, som lidt er blevet vores... Han er blevet vores... Ja, han er vores alibi. Han er vores fripas. Ja. Det er, at vi jo egentlig ikke har snakket med ham om, hvor han måtte befinde sig til Black Lives Matter-demonstrationen. Nej. For det kan jeg forstå. Det er jo det, der, det, er det hele handler om nu. Nu har vi brugt tid nok på politivold i USA og forskningsbehandling. Ja, nu har vi ligesom klaret den her hjemme i Danmark. Nu har vi fundet den danske vinkel på det, nemlig, hvem fanden er det, der har våget at demonstrere i de her dage. Og jeg tror, du skal have lov at sige navnet, fordi vi skal snakke lidt om ja, vi om skal lederen. Snakke om Black Lives Matter Danmark. For det er det, vi som land kan rumme og snakke om lige nu, kan jeg forstå. Ja, og det er utroligt. For helvede. Ja. Hvad hedder hun? Jamen, ved det, nu skal vi til sagen. Hvad hedder hun? Og det handler selvfølgelig om det, alle har hørt om. Hvad hedder hun? Hun hedder... Hvad hedder hun? Bualia Sørensen. Hvad sagde du? Bualia Sørensen. Fornavnet? Bualia. Hvad? Bualia. Det er ikke Bualia? Bualia, det ved jeg ikke. Men det er der hen af. Det er jo sådan set ikke så vigtigt, fordi hun har været en gigantisk idiot de seneste dage. Og her tager jeg mit hop på knivsækken hårdt med tæerne først. Ej, fordi der må fanden rende mig også være en kant. Og det bliver jo igen det her med, problemet er, når så store organisationer og bevægelser, som det her Black Lives Matter er, på en eller anden måde har fundet et leje i USA, hvor nu selv fucking Mitt Romney kan gå med i en demonstration. At vi så i Danmark har så meget fri pas til at skabe os, at det kan lykkes at blive et problem, at det kan blive polariseret herhjemme, det er ufatteligt, når de kan lykkes med det i USA. Jamen, vi er et af de bedste lande i verden til at polarisere noget sobert hurtigt. Det er selvfølgelig sagen om, at der blev sendt retningslinjer ud, hvad hvide og sorte måtte råbe, hvor henne i rækken af mennesker hvide og sorte måtte gå, hvor brun man skulle være. Nu er der en, der vil have bakken håndværker ned. Sådan der. Hvor brun og hvid og lys man måtte være for at komme op og tale. Ja, de har lavet simpelthen en farveindeks. Ja, fuldstændig. Ligesom vi lavede Kratzindekset, hvor Steinmetz-indekset, hvor solbrun er man. Det er det.
der havde de så ligesom lavet den, hvor meget må man mene noget. Hvor stor en minoritet er du? Ja, og der er historier om en eller anden 15-årig tyrkisk dreng, som fik at vide, det bliver ikke dig, fordi du er ikke mørk nok. Derfor spørger jeg til igen Kenneth Nguyen. Ja. Hvor fanden har han placeret sig henne i den regnbueis? Jeg tror slet ikke, han overhovedet, altså han falder ned i vanilje regnbueisen. Han er jo presse, han tog billeder. Jo, det han skulle slet ikke op og tale. Og det er jo kendetegnende for nogle af de her bevægelser, lidt ligesom når ligestillingsdebatten bliver for åndssvag, og nogle klager over en etage ude på Bella Sky, at problemet med de her små episoder er, at det får lov at tage alt fokus fra det, der er vigtigt. Og hende her, Bralia Sørensen, eller Bralia, please, tige stille. Please, man må sige, det er jo en... Og tige stille. Det er jo en af de situationer, hvor virkeligheden overhaler satiren, ikke? Fordi at i en kort sætning, der er det, der er sket, det er jo, at der simpelthen i en demonstration mod racisme, i en sidebemærkning er blevet indført apartheid i rækkefølgen på, hvordan folk de masserer op og ned af Østerbrogade. Der foregår formentlig det mest sådan raceopdelte, der er foregået i Danmark i 50 år, ved at man simpelthen vil farvekoordinere, hvor folk går hen. Men du kan også godt se, fordi i forhold til den højre drejning, der har dikteret dansk politik og det danske samfund i mere end 10 år nu, ja. Hvor ja, Dansk Folkeparti fandme. Ligesom er blevet umyndiggjort, fordi at deres politiske mærkesager er blevet kapret af de to store partier på hver sin side af nettet. Der er der jo også kommet en situation, hvor man efter at have hørt om hende her... Sørensen. Bralia Sørensen. Vi har hørt om hende. Vi har kendt hende i 4 dage, den brede danske befolkning. Hun er allerede i gængs tale blevet kaldt racist. Ja. På grund af de ting, der er blevet dikteret i forbindelse med de her demonstrationer. Det er ellers et ord, vi ikke er meget for at bruge i Danmark. Nej, vi kan ikke lige at hæve det op af hatten, fordi det er meget tungt. Kigger på Paludanen. Ja. Han er jo stadigvæk i bred tale, i hvert fald i dansk journalistik, omtalt som islamkritiker. Ja. Der tror jeg måske, vi skal til at være lidt mere, John Wayne-ske i vores sprog af udtrykket racist. Fordi der er nogen, hvor det er ret tydeligt. Det er kun i Danmark, at vi kan kalde en kulsort dame racist, før vi kan kalde en tyk hvid racist for racist. Ja. Altså det er der alligevel noget vidunderligt ved, sådan rent formidlingsmæssigt. Men det er jo igen fordi, at de ligesom os, i den brede journalistiske stand, har læst landskabet. Ja. Og det kommer ingen vejen uden en højredrejning. Og problemet er, at i Danmark har det jo været så sindssygt betændt, at hvis du ligesom, det har været 5 minutter i Hitlerkortet, hvis du kaldte nogen racist. Og der har jo været retssager, om nogen er blevet kaldt racister. Og sådan. Det der er sket, det er, det er jo vanvittigt. At den ret store mængde af hyggeracister, som de, og hvad de ellers bliver kaldt, og systematiske racister. Ej, det er så for surt. Der er ikke i Danmark. De under ingen omstændigheder vil kaldes racister. Nej. Og jeg hørte det mest geniale take på det i går. Og det lød ganske simpelt. Nu skal jeg have tungen i munden. Du kan sagtens være idiot uden at være racist, men du kan ikke være racist uden at være idiot. Ja. Det er fandme en god sætning. Ja, den er rigtig. Og det er rigtigt. For jeg kan også forstå, at før nævnte Bralia Sørensen, ja. Hun har taget stereotyperne til et nyt niveau ved at kalde nogle unge frivillige studerende, ja. Nogle kammerater fra Enhedslisten i Aalborg og Amnesty og International Amnesty. For white supremacists. Ja. Den havde jeg ikke, hvis du havde spurgt, i en uge siden, om det ville ske. Og jeg ved ikke, om du har snakket om det her med kammerat Skipper hjemme i bofællesskabet. Jeg er nødt til lige at høre hende. Prøv lige at spørge hende, når du ser hende, om nogen i Enhedslisten hvordan går det med de hvide overhatte, er blevet kaldt white supremacists før. Ja. Men det er jo ufatteligt, hvordan man kan gå så meget internt i magtkamp, før også, man takler det der det rigtige problem. Men det er jo det, der tit sker med bevægelser. Nu nævnte vi MeToo og ligestilling, og hvad der ellers blæser af politisk korrekte vinde, med god grund i tiden. Det er, jeg tror også for Bualia, ja. Og jeg kender det jo godt selv, når man lige kommer i gang, ja. Og du får medvind i sejl. Ja, lige pludselig så står du foran 15.000. Du har lytter, du har likes, du har folk, der lytter til dig. Så nogle gange, så stikker det lige af. Ja, og du får sagt noget. Ligesom da Lukas var på CNN og sige, halvdelen af Danmark ryger joints. Min karriere er jo en lang masterclass i at lade det stikke af for præcis. Dig. Det er det, man skal passe på med, det der med at gå fra 0 til 100 real quick, som Drake han siger. Jeg ved ikke, om det er kulturel appropriering at citere Drake, men han er nærmest samme hudfarve som dig, den anden snak. Jay-Z han sang det også med Tyson. Det går så hurtigt. Det går alt for hurtigt. Det går så hurtigt, vi kan ikke styre det. Nej. Og jeg tror også, det er det, der er sket for hende. Ja, og så er det bare også
at det er nemmere for os alle sammen kollektivt at diskutere, at hun er en idiot, end en form for at tage en stilling til hele Danmarks kolonistiske fortid og alt det her, som der ligger under hele den her debat. Hvad er det, vi så skal gøre? Det er meget nemmere at diskutere, at hun er en idiot, for det kan vi faktisk godt. Det kan godt. Vi rumme ind kollektiv. Det er ligesom, når vi diskuterer... Der er en, der har sagt noget vanvittigt. Det forholder vi os til. Og det er noget, der tit sker nu til dags. Ja. Og det er resultatet af noget af det, der giver mig fucking knupper. Det er den her cancel culture, eller woke awareness kultur. Hvor at vi er så forhippet på at kalde individet ud, i stedet for sagen og budskabet. Ja. At det kommer til at handle mere om, hvad en eller anden skrev på Twitter for 4 år siden, eller hvem man har været gift med, eller hvad man tjener, eller hvad ens hudfarve er, i stedet for at lytte til budskabet. Det er sådan lidt et nihilistisk nulsumspil, der foregår. Fordi det er jo også vanvittigt, at jeg tror, der er flere mennesker, der lige nu tænker, måske jeg ikke skulle have postet den firkant, måske jeg ikke skulle have gået til den demonstration, fordi hende, der arrangerer det, hun er tydeligvis bims. Ja, det tager ikke noget fra dig. Det er jo absurd. Ja, for hvis du mente det er, så skud dog med. Det er et meget anvendt redskab i den journalistiske værktøjskasse. Det er, okay, kan vi fuldstændig fjerne fokus fra budskabet ved at lave et åbent benbrud på gårdsangeren? Ja, for Ekstrabladet kan ikke lave en fed overskrift på Danmarks kolonistetid. Har altså, Ekstrabladet det ikke noget, det har ingen interesse i? Det er der ingen kliks men i. De kan godt lave en god overskrift om, at Boalia og Sørensen er en clown. Jamen, de har været flyvende over på Ekstrabladet. Mm. De har jo virkelig, det er jo det, man nogle gange godt synes, noget. Der er lidt langt imellem eksistensberettigelserne af et medie som Ekstrabladet. Men det var også dem, der fandt ud af, at den indsamling, den ikke var helt stueren. Ja. Jeg kunne godt lide hendes citat der. At det har vi faktisk ikke, altså det, jeg ved godt, at der ikke var styr på det, men det har vi ikke haft tid til. Det er jo en ærlig sag, og simpelthen sige, vi har for meget fart på. Jeg synes, at den frygt, der ligger i hele den etablerede vestlige verden for, hvilken fod man skal stå på lige nu, ja. Den tvinger lidt alle virksomheder til at bekende kulør, og for Gud ved, hvilken gang har Nike jo bare ramt den. Lige i røven. Mm. Der er jo ikke en stor virksomhed i verden, der har lige så god føling med kulturen, som Nike har. Nej, men, og jeg tror, at det, der gør, at Nike også ikke virker kvalmende, det er, at vi alle sammen tror på det, fordi de er baseret på, jeg tror, deres sponsorships ligger på 80% sorte atleter. De har i mange år arbejdet med uddannelse, de har i mange år arbejdet med scholarships, og det er ligesom en sag, de faktisk har trummet på. Det var også dem, der stod bag Colin Kaepernick, da han ligesom var ude for en del år siden og havde gang i det her, hvor folk sagde, så rejs dig op. Hele Nikes identitet er jo bygget på rebelske atleter. Og det lige fra den første Jordan-sko til den sorte golfspiller. Jeg ved ikke, hvor Tiger Woods havde skulle stille sig henne til Black Lives Matter-demonstrationen. Midt i, tænker jeg. Ja, han har for mange penge. Måske faktisk næsten anden sidst tredje del. Men han er jo måske den hvideste sorte mand det i verden. Det er helt vildt. Ej, jeg tror også, det er et godt stykke nede. Og derfor så tror jeg, at vi rigtig mange, når man så ser sådan en kampagne fra Nike, hvor de ligesom går ud med sådan et budskab, så tror vi faktisk på det, og så er det super fedt. Lego var også ude, kunne jeg se, og har stoppet alt marketing, alle deres politipakker, hvor der nok også er lidt tvunget på, og i det hele taget har givet $4 millioner, og sådan det der med faktisk at bruge sin økonomi til at gøre noget, så er det jo, det giver mening. Jeg har ikke noget belæg for at sige det her, enten at det er min klare overbevisning, som jeg vil blive ved med at bære stolt, det er, det værste, der kan ske, i forhold til at komme racisme til livs og skabe en bedre tilværelse for os alle sammen, fordi racisme er sgu ikke noget, vi burde bruge tid på i så fremskredet et tidspunkt i menneskets historie. Nej. Det er, at alt omkring den her sag bliver tabuiseret. Det er altid det værste, der kan ske for en bevægelse eller for et initiativ eller et almindeligt forsøg på at gøre noget bedre. Det er, at du tabuiserer det, og man pludselig bliver berøringsangst med det.